Denne shelterplads ligger ca. 450 meter fra parkeringsmuligheder. Der er 3 shelter på pladsen og 2 bålpladser. De her shelter ligger på en meget lille område, så der er ikke den store mulighed for at slå telt op. Hvis du vil sætte køje op, bliver det nok lidt væk fra shelteret. Det vil nok være en god idé selv at have brænde med, da der er ikke meget at finde her. Der ligger både et fugleudkigspost og bålhus i nærheden.